Jeg synes, det er fint, at de holder fast i deres tro og religion. Så det synes jeg selvfølgelig, de skal have lov til. Det ser jeg ikke noget problem i. Jeg kan godt se, hvad de mener, når de siger, at der er nogle steder, hvor at der bliver opbygget et parallelsamfund, for eksempel i forskellige ghettoer, hvor at man ligesom kører efter sine egne regler og normer. Og det synes jeg ikke er i orden på nogen måde. Selvfølgelig skal de have lov til at være her, men jeg synes også, at de må, og selvfølgelig må de have deres egen tro og kultur, det er klart, men det er ikke sådan, så at de skal gå ind og irettesætte de danske normer og holdninger, som vi har. Nej, det føler jeg ikke, fordi i min omgangskreds, der er de fleste enten ateister eller meget lidt troende. Så jeg føler ikke, at jeg er uden for det at være dansk, fordi jeg ikke er kristen. Så nej. Det synes jeg er helt fint. Jeg synes, det skal være op til kirkerne selv at vælge, om man ønsker at gøre det ene eller det andet, og også i forhold til omvielser. Og så kan dem, der kommer i kirken, jo bare vælge at gå der eller ej. Så hvis man ikke står ind for det, så kan man bare lade være med at komme i den kirke. Så det er helt fint. Det synes jeg absolut. Jeg kan mærke sådan på mange, som kommer, i hvert fald i sådan den kirke, jeg kommer i, at når de så kommer ind, jamen, så mærker de et fællesskab, som man måske ikke har oplevet andre steder. Så ja, egentlig ikke. Altså det er ikke sådan, at jeg bliver bange for, at så mister vi noget danskhed eller sådan noget. Jeg synes egentlig bare, det er godt, at vi lærer af andre kulturer, og det er sundt at mærke det. Selvfølgelig er det helt okay, at man tænker sådan noget med, jamen, har vi råd til det og så videre, men det er ikke det vigtigste for mig. Det er folk, der kommer, fordi deres familie er blevet splittet, og så skal de selvfølgelig have lov til at komme til Danmark. Det afhænger som sagt, hvad er begrundelsen for de går med tørklæde. Er det her bare noget, de ikke tænker over, bare en hverdagsting, hverdagstøj, hvad som helst, jamen så er der ikke noget, fordi så er der ikke noget statement i det. Det er bare noget, de har valgt at gøre, for at de bliver opdraget på en bestemt måde. Men er de meget bevidste om det? Er de bevidste omkring, at de går rundt med tørklæde, på grund af, at det er en religiøs hovedbeklædning? Og derved også, at de skilter den her religiøsitet på godt på ondt. Jamen så begynder det jo så at være i hvert fald springfejl emne for nogle mennesker. Fordi der er nogle mennesker, der bliver provokeret af det her. Især hvis de mennesker, der går rundt med det, gør det med den her religiøse overbevisning. Det bedste, det er helt sikkert, hvis man kan snakke sammen. At man kan se på livet på flere perspektiver. Altså der er ikke kun en måde at leve livet på, der er mange måder at gøre det på. Det dårlige det er, at hvis det her det giver et problem, at man så lige pludselig ikke kan snakke sammen, fordi man har forskellige religioner. At man ligefrem tager afstand fra hinanden, fordi jamen, du er kristen, jeg er muslim, så må vi ikke ses, vi må ikke snakke sammen. Altså hvis det bliver på den her måde polariseret, så er det jo helt galt. Altså det skal kunne være muligt at have forskellige livsanskuelser, og stadig kunne være i samme rum, og kunne snakke sammen, og for eksempel kunne være forældre til børn på den samme skole, i den samme klasse. Altså der bør religion ikke være det, der ødelægger det hele.